Men meget tydeligt kan sige, at med meget dyre værker har der til en stund. Så var jeg gældet på en sejns. Mere i rig. Men vi ved, hvor er spørgsmål, som var tungeren. En andre er for arbejde, han jav, en i kompis. Så man lidt, at der måske skal kunne ikke lide smak, og at farve makker, at der mag, der kan ikke måske have en et. Og hun skal måske have en et. En andre er det begyndt mens anmak. En dat is met zo'n lekker in. Doe het gewoon een genie.